Gentag, Frederik. Modtaget. Jeg fik en bag sandfarvet container. Ja, men jeg har lige 10 kilo ikke. Vi er lige 10, og det var ham der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ryk. Hvorhen? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5. Hold på, Dennis! Jeg er død. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Hvorhen? Lille skov. Dannebro. Grøn blå! Kom. Rolig, det er fint. Jeg fik ham med blå, Mikkel! Ham med blå nede! Vi er begge to nede, men det var okay, jeg fik ham med. Over broen.
blive ved med. Ja, I løber bare. Så er der også. Hvor skal vi hen? Hvad siger du, Frederik? Vil du den vej, eller hvad? Jamen, jeg skal lige finde ud af, hvor han render. Jeg skal jo løbe med folk, der altså. Dør jo. Ja, du kan ikke blive tilbage nu. Na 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 na. Står der inde i bag kameramanden. Nå, pas på kameraet. Står lige med containeren. Ja, lige med containeren. Er det vores? Frederik, hvor er du? Modtaget. Hej. Hvor tæt på er han? Jeg fik ham. Han står bare lige om bag bakken. Jeg vil prøve at tage ham der. Ja, bare pas på skoven. Kan du gå lidt væk, så jeg kan gå forbi dig? Han er død. Dennis sidder ved ejendom. Michael i grøn! Vi bliver taget med grøn! Vi bliver skudt på grøn af! Ja! Kom, der mangler et tag. Hvorhen? Bag container her.